Hej, velkommen til den her video. I dag, så skal vi fjerne det her makeup, som vi lavede på en video, og der kommer lige et lille video op her. Ja, det var jo så om, det var Lille, hun lavede det her makeup på mig. Og og nu skal jeg egentlig bare lige få det af. Så vi ses, når jeg har hentet. Lad os se, hvad det er. Du kan bare Nu har jeg hentet et par stykker her. Og Lille, hun er også lige kommet over. Ej, bordet. Det skal jeg ikke også se. Ja. Nå, men så går jeg egentlig bare lige hurtigt i gang med at få det af. Og det gør hun også. Hun er også i gang. Ej, måske er mascaraen lidt svær for af. Min far ringer lige, så vi ses. Sådan der, så ringede min far lige hurtigt. Fordi jeg vil godt spise hos hende. Ej, der er næsten ikke mere på mig. Okay, jo. Det er der. Ej, du har noget blåt her. I munden. Ej. Der var alligevel spist. Ej, Det var fordi, at jeg ligesom... Ja, nu går jeg lige herovre igen, fordi jeg er sådan lidt nemmere at se. 2 sekunder. Henter lige på det spejl. Så kan jeg også lige se jer selv. Endelig. Det giver bare ingen mening. Ej, det ligner, at jeg har et blåt øje, men... Ja. Jeg kigger lige herover, fordi der har jeg det her spejl. Og så er der sådan lidt der. Ej, hvad jeg sætter mod. Vil din far have min mors nummer så? Hvad? Vil din far have min mors nummer? Han har din mors nummer. Sagde han ikke, at han skulle have min mors nummer? Men han har din mors nummer. Han vil bare have, at Randi skulle skrive sig, eller til ham. Okay, jeg synes, der er fjernet nok sådan. Jeg gider ikke fjerne det her. Det skal jeg. Jamen, det vil jeg også gerne i går, men altså... Det kan jeg ikke. For jeg vil så gerne optage på min fotografil. Men jeg vil så gerne! Vil du godt, at man kan se dig? Kan man? Ja. Nej. Ja. Hej. Oh my god. Ja. Jeg synes, det er kun gået 2 minutter. Det skal med i fraklip. Ja. Ja, vi taler lige hurtigt om fraklikker. Men... Hvorfor jeg vil skære? Ej, skal vi mage? Nå nej, det kan du ikke. Nej, vi skal skynde os ned og spørge din mor jo. Kan jeg ikke bare ringe til min mor? Jo, gør lige det her. Skal jeg bare sige, at du godt må for din far? Mm. Ja. Og så sig til din mor, at hun skal skrive til min far. Jamen, kan vi ikke sådan sige, at når det er en halv time efter, vi har spist? Fordi så kan du stadig nå at være her lidt længere tid. Okay. Yeah. For det smager godt. Ej, jeg kommer i level 11. Fortnite. Ej, skal vi ikke lave sådan en video, hvor det er, at du prøver at spille Fortnite? Ja. Den vil jeg må hun godt spise sig. Altså, vi skal skrive brød på et andet tidspunkt, så er der noget risenbrød fra i går. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget der er tilbage. Ja. Det vil jeg gerne. Hun må godt få sin far med. Altså, sådan, han har sagt til hende, at du skal skrive til ham en halv time efter, vi har spist. Nej. Nå, okay. Ja, men det er jo... Ja. Ja, men det har
så løg jeg lige lidt der. Men jeg håber, at man ikke ser den her video, men det gør hun ikke. Jo, hvis hun ser den anden, men hun ser ikke YouTube. Det er kun min far, der gør det. Nej, hun skulle skrive, at jeg godt vil spise her. For ellers så kommer han og henter mig lige om lidt. Uff. Undskyld, min far han ringede lige igen, men jeg tæller det på det telefon. Skal vi gøre det? Lave en video om prøve at spille Fortnite. Ja. Og tak fordi I så med i den her video, og husk at like og subscribe. Hej hej!